Gro, jeg sætter lige det her overvågning på dig. Ja. Projekteringen af nyt OH er gået ind i en ny fase. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at man i stedet for at have den her søjle midt i rummet, flyttede monitoreringsudstyret om bag ved patienten. Så jeg tager lige den her igen. Jeg tager også den her fingeren. Det er tid til at inddrage brugerne, som skal arbejde i de nye rammer. Jeg synes, det er super relevant, at vi som fagpersonale får lov at være med i at have indflydelse på, hvordan de rum, vi skal arbejde i, kommer til at se ud. Hvem vil gerne være patient? Det, jeg synes er en rigtig stor udfordring, det er at finde en krystalkugle, der er stor nok. Skal jeg vedkommende over den her seng? Er vi nu med til at fremtidssikre det her byggeri godt nok i forhold til, hvor langt ud i fremtiden det egentlig skal bruges? Du er patient, godt. Derfor bliver tegnebordet skiftet ud med virkeligheden i en en-til-en mock-up af de nye ensengsstuer. Og pointen med en mock-up er jo, at man prøver tingene af live, og det kan altså nogle gange erfaringsmæssigt give nogle ting at tænke over, som man ikke opdager, når man sidder i sit tegneprogram og bare indretter verden. Og så især når det bliver gennemspillet af dygtige folk ude fra virkeligheden, som ved, hvordan det hele det fungerer og kan perspektivere til det, så er der god chance, tror jeg, for at vi opdager noget, som vi ikke havde opdaget, hvis vi bare sad hjemme på vores tegnestue. Prøv lige at stoppe. Er det fordi, den ikke ligger ordentligt indunder, eller hvad? Hvad er det for nogle arbejdsflow, der sker omkring patienten? Hvorhen står patienten? Hvorhen ligger patienten? Hvorhen står klinikeren, når de arbejder? Hvor mange er der derinde af klinikker? Hvad er det for nogle forskellige behandlinger og undersøgelser, der skal foretages derinde? Kan de være der? Hvis de ikke kan være det, hvad gør man så? Gør man det på en anden måde? Er det en anden udstyr, man skal bruge? Er det en anden pårørendeseng, hvis pårørendesengen ikke kan være det på den måde, vi har tænkt først? Så der er rigtig mange ting, der er sket i dag, som har udviklet os alle sammen i forhold til at se, jamen, hvad er det, den her stue faktisk allerhelst skal kunne? Hvor prioriterer vi henne? Hvad er det for nogle ting, der er vigtige for klinikerne, for at patienten har det godt? Men hvis nu patienten her bliver dårlig i løbet af natten, og man hurtigt skal ind og til, så kommer man til at stå oven i den der seng. Det kan ikke lade sig gøre. Og prioriteringen kan man ikke komme udenom, når der også skal tages hensyn til økonomien. Sengestuerne bliver ikke større end de programmerede 18 kvadratmeter, plus et badeværelse på 7 kvadratmeter. Men selve indretningen er en anden sag. Det, der er rigtig meget problemet med søjlerne over i farmen, det er, at de ikke er flytbare. Så de fylder rigtig meget ind i rummet, og det gør, at det er rigtig svært at få flyttet patienten op og ned i sengen. Jeg står med en udfordring af, at der er mange forskellige ting, de gerne vil. Så vi har en udfordring både i at sige, jamen du kan faktisk godt være det, hvis du gør det på den her måde her. Så nogle ting kan lade sig gøre, hvis de ser det på en anden måde. Andre ting må vi sige, jamen så vælger vi at prioritere. Jeg føler, at de lytter til, hvad vi siger. Altså væggen er jo ikke sådan helt til at flytte på, så jeg tror, at det handler om at komme til at hugge en hæl og klippe en tog og finde en løsning, som tilfredsstiller de fleste, eller de mange i hvert fald. Sådan der.